Hej alle sammen. Så er det fredag uge 33. Der er stadigvæk OL i fjernsynet. Det kan man jo sidde her og kigge lidt på, hvis man har lyst til det. Man kan også bare nyde, at man i bund og grund omgås af nogle super gode medarbejdere, som skaber vores gode hold. Fint afbildet her. Og sammen har vi haft en god uge og en travl uge. Specielt torsdag var vi lidt udfordret af, at vores Satstore-platform den brød sammen. Og senere på dagen så blev hele Coops IT-platform ramt af et virusangreb. Og det som er så suverænt at se, det er at den evne vi har som hold, ja, blandt andet dem som er afbildet her, de spænder lige ballerne, knytter næven, og så kæmper vi. Virkelig fornem indsats. Tak for det til alle. Vi nærmer os nu en periode, hvor at sommerferien er overstået, og vi skal til at tænke planogramskifte eller spaceskifte, som nogen kalder det for, ud til butikkerne. Og vi skal til at stille og roligt og begynde at tænke julevarer ud til butikkerne. Ja, sommeren er lige overstået, og nu snart er vi jul. Men sådan er det jo at være en del af et tørvarecenter. Jeg glæder mig til næste uge, hvor vi ses til mange spændende opgaver. Gode timer sammen. Vi ses på mandag, og indtil da, god weekend.